der har i over 100 år været gravet sten og grus i naturområdet. Arbejdet er foregået mellem byerne Sønder Nærå, Birkum, Davinde, Kappendrup, Gudevad og Tarup. Derved er der opstået mere end 70 grundvandssøer, hvor naturområdet ejer og forvalter 30 søer. Navtilen består af sten, der er fundet ved gravning i området, de er lagt med de ældste inderst. Selvom søerne er private, kan man mange steder færdes på stierne. Der er fiskearter som gedde, aborre, rød og grå skalle, karuse og suder, og de almindelige fiskearter er ikke udsat, men deres æg er blevet spredt med fugle. Den 66 meter høje Røllehøj er opstået af returjord fra byggeri over hele Fyn. Fra Røllehøj er der udsigt over Davinde Sø med badeanlæg på modsatte bred. Signalkrebs og karper må være udsat gennem tiden, og det er kun tilladt at fiske efter krebs i Davinde Sø. Seneste tiltag er en sauna ved Lille Ibjerg Sø. Ved Arborsøen er der stor plads med madpakkehus og sheltere. I 2009 fik Tarup Davinde en næsten 5 km lang hjertesti, der blandt andet går forbi Nordsøen.